Hvad er frihed for dig? Er det at gå en tur? At nyde udsigten ud over din hjemby, som her, hvor jeg er i Herning, og står på toppen af Knudmosebjerget? Eller bjerg og bjerg. Altså, det er 79,3 meter højt, så det kvalificerer næppe som den store bjergryttertrøje. Men frihed, det kræver også, at du har tryghed. Og for de fleste, så handler trygheden om at have et godt hjem. Nogle de bor i lejlighed, som vi kan se her med udsigten over Herning. Andre de har et stort parcelhus, hvis vi kører den her vej. Og er der andre igen, jamen de har brug for at bo ude på landet. Hos Tiny Choice laver vi tiny houses, som er på 28 eller 40 kvadratmeter. Vi tror på, at et lille hus godt kan give dig frihed. Det kan give dig mental ro, det kan give dig økonomisk tryghed, og dermed også frihed til at gøre præcis det, du gerne vil. Hos Tiny Choice bygger vi et rart sted at være. Det er frihed for os.